I dag der skal jeg lave en lille søster til en emo. Vi er ellers startet med tøj her. Hvis hun lige rejser sig op her. Op og så. Gå lidt tilbage. Gå lidt længere tilbage. Okay. Og så drejer lige lidt rundt her. Nej, drejer rundt. Så de lige kan se outfittet. Ja, og så rundt igen. Okay. Bare sæt den derhjemme. Så, vores plan er, at vi giver hende makeup på og nogle smykker. Okay, skal vi starte med nogle halskæder? Ja. Okay, jeg tænker, vi tager den her på. Er du klar? Nu skal lige være op på. Okay. Nu har hun fået det første smykke på. Så tænker jeg, hun får lov til at låne lidt for mig af. Skal vi lige have det her på. Så bliver hun ekstra rocket. Og så skal vi have nogle armbånd på her. Så hvis vi lige gør sådan her, så skal vi have armene frem. Og så er det tid at tage fuldt med armbånd. Ikke også? Du må godt sige noget. Ja. Det kan være ikke stille, vel? Hvad? Nu har jeg mit armbånd, det er gået. Nå, så tager vi bare nogle der på. Og skal vi have nogle på den anden hånd. Nu er de lidt for store til dig der, men det er ligegyldigt. Okay, så viser vi lige. Gør du sådan her. Så viser vi armbåndene. Så har vi nogle ringe her også. Vi har en ring. Det her det er en slangering. Jeg kan ikke bare købe fra Shine af. Så har vi den her. Sætter vi her. Okay. Kan du lige vise dem det så? Imens jeg lige finder nogle flere ting, så viser den de ringe, du har på armbåndene. Okay. Er du klar? Her kommer nogle endnu vildere emo-ting, som rigtig bare skriger emo. Er du klar, Vinnie? Så skal du sige ja. Ja. Du må godt snakke noget, det er jo ikke kun min video, det er faktisk din. Okay, jeg har det her. Så sætter vi lige på dig her, ikke også? Hvad er det? Det er et armbånd. Det er sådan rigtig, hvor folk bare tænker, okay, den person var emo. Og så har vi den her. En piggechoker. Ja. Og alle dem, der ser med, så hvis vi får 100 live-videoer, så bliver jeg glad. Okay. Overvej lige det emo-look her, ikke også? Pigge og ringene. Det sidste og final step for at være totalt emo, det er den sorte øjenskygge. Så. Og selvfølgelig den sorte eyeliner. Så her, der har vi det. Er du klar? Skal vi lige rykke lidt af de batter i så her også? Er du klar? Skal du lukke øjnene? Jeg ved godt, det er ikke helt rigtigt det der, men du ved, jeg putter aldrig emo makeup på. Det var dejligt. Det var dejligt. Jeg putter aldrig rigtig makeup på, fordi ellers sidder jeg på alle de også på det. Kan jeg få et kigge over det? Men folk får ideen af, at du skal være totalt emo. Kan du kigge over? Okay. Okay. Nu kommer der lige et fotoshoot her, ikke også? Så jeg kan se nogle billeder, vi tog, men mens vi tog billeder, der opdagede vi, at det ser jo endnu bedre med hue på. Så her er der nogle virkelig seje billeder af min lille søster med hue på. Hun ser virkelig svag ud. Men vi glemte lige at vise, hvad hun så ud før, så det sagde lige. Det her, det var, da hun så ud inden hun bliver lavet til en emo. Sød, en lille pige, der elsker indjørninger. Har vi det færdige resultat? Oh ja. Swag emo. Ja. Det var det. Ses vi næste gang til, når vi laver den næste video også. Kan du sige farvel?